Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Brug Facebook, Twitter, e-mail. Velkommen til. Hej, jeg hedder Nana Punte, og jeg er 23 år gammel, så jeg er landsformand for SF Ungdom. Jeg glæder mig til alle jeres spørgsmål, jeg så bare fyre løs. Vi har Mikkel her, der siger, hvem var Danmarks bedste statsminister? Uh, det synes jeg, det ved jeg faktisk ikke, om jeg kan svare på, Mikkel. Åh, øhm, oh, det er et godt spørgsmål. Øhm, jeg tror... Hmm, måske... Ej, jeg ved det faktisk ikke. Øh, jeg synes, det er rimelig sejt, at vi lige har haft en kvindelig statsminister til gengæld. Altså, at vi for første gang havde en, øh, en kvinde i Danmark, der var statsminister. Det synes jeg faktisk er rimelig cool. Øh, jeg synes, at... Ja, øh, yeah. nej, jeg, ved, jeg, jeg tror faktisk ikke, jeg kan svare på dit spørgsmål. Anker Jørgensen måske? <laughs> øh, Lene spørger mig, hvornår der kommer valg. Øhm, og Lene, det kan jeg sige, det er du ikke den første, der har spurgt mig om. Jeg bliver faktisk tit... Der er tit journalister, der ringer og siger, Nanna, er I klar til valg? Kommer der valg? Det er jo godt nok svært at sige. Øhm, jeg tror... Øhm, altså, jeg håber, der kommer valg nu. Jeg er klar til at føre valgkamp lige nu. Jeg mener virkelig, at vi skal have en anden regering, end den, vi har lige nu. Jeg synes, øh, lad os lykke, og resten af Venstre-regeringen udsætter min generation, specielt for et voldsomt generationsteori, øhm, man skærer på uddannelsesområdet, man prioriterer overhovedet ikke miljø og klima, man øh, sætter et loft over kontanthjælpen, så folk, øh, altså børn skal vokse op i fattigdom. Jeg synes, der rigtig var en god grund til, at der skulle komme et valg lige nu. Øhm, men jeg er lidt bange for, at øh, Lars Lykke er en god strateg og godt kan finde ud af at øh, jamen, øh, samle blå blok at få dem til at indgå nogle kompromiser, så må vi se, om Dansk Folkeparti og, og Liberale Alliance står fast. Så forhåbentlig kommer der valg nu, øh, men jeg tror, det er mere sandsynligt, at det først kommer om længere tid, desværre. Maria spørger, hvilken musik jeg lytter til. Øhm, og jeg lytter faktisk til meget, meget forskellig musik. Jeg har rimelig bred musiksmag. Øhm, jeg må sige, at til hverdag lytter jeg meget mest til popmusik. Øhm, når jeg cykler på arbejde, hører jeg på Syv Mix. Øhm, og kan rigtig godt lide at danse til popmusik og gå i byen og have det sjovt til det. Men øh, ellers så kan jeg faktisk godt lide noget, der ligger helt anden grøft. Øh, jeg er født og opvokset i Tønder, hvor de har en stor folkemusikfestival, og jeg kan faktisk rigtig godt lide sådan musik folk, Æm, så jeg har en rimelig bred musiksmag, øm, og lytter til, øh, til lidt blandet, men både folkemusik, folk og, øh, og så popmusikken. Lars spørger, øh, hvis du bliver valgt ind, hvilken ministerpost vil du så helst have? Øhm, det er også et godt spørgsmål, fordi jeg brænder virkelig for mange forskellige ting. Der er rigtig mange forskellige steder, jeg gerne vil ændre noget. Øhm, men jeg tror, jeg gerne vil være skatteminister, fordi jeg synes, vi har et rigtig ulyst, øh, ulige skattesystem i dag, øh, hvor at Æm, vi ser også det Venstre-regeringen er gang i lige nu, så er det dem, dem der får skattelettelser og øh, dem, der lever fedt, det er dem, der har rigtig, rigtig mange penge i forvejen. Og jeg synes i virkeligheden, vi skal have en større omfordeling, så der ikke er nogen, der skal gå fra hus og hjem, øh, samtidig med, at der er nogen, der kan sidde i store villaer i Nordsjælland. Øh, så jeg tror gerne, jeg vil være skatteminister, hvis jeg selv kunne vælge. Christina spørger, øh, hvad er de største udfordringer, Danmark har lige nu? Øhm, jeg tror, den største udfordring, øh, Danmark står overfor, er... Øh, jeg tror, jeg vil pege på to ting. Det ene, det er sådan en klimakrise, at øh, også med den venstre regering vi har lige nu, vi har lige blevet indgået en stor international aftale mellem øh, alle verdens lande om, at man skal gøre noget ved, ved klimaudfordringerne, men samtidig så øh, hjemme går vi bare den, den direkte modsatte vej, og vi slet ikke indse, at vi står over for nogle kæmpe store udfordringer på klima og miljø øh, og miljø. Øh, at min generation skal have en klode at leve på. Det skal øh, de kommende generationer også, og derfor bliver vi nødt til at tage, tage, tage hånd om det. Øh, men ellers så synes jeg også, at Danmark står i en ulighedsudfordring. Altså, vi, der er bare en kæmpe skævvridning. Der er sådan en aldersforskel på sådan noget øh, 13 år øh, i Danmark, altså mellem øh, de rigeste og de fattigste mennesker. Og det synes jeg er ret vanvittigt, at der er nogen, der ligesom får at der er nogle mennesker, der lever rigtig, rigtig godt i Danmark, og nogle mennesker, der lever på bunden i samfundet. Så jeg tror, at den største udfordring, vi står med i Danmark, er, at vi, vi simpelthen bliver nødt til at, at sørge for at hæve bunden, give nogle flere midler til dem, der falder ud af systemet, hjælpe dem noget bedre. Så klimaudfordring og ulighedsudfordring, tror jeg. Sienna spørger, hvad inspirerede dig til at dedikere, dig som, øh, dedikere så meget tid til politik? Øh, jeg blev selv aktiv i politik, da jeg var 16, øh, og bare var helt vildt sur. Og det er jeg i virkeligheden stadigvæk. Altså, øh, jeg er helt vildt vred over den måde, øh, man fører politik på i Danmark. Øhm, dengang havde vi en venstre konservativ regering med Dansk Folkeparti som støtteparti. Så i virkeligheden ligner det lidt situationen nu. Og de blev bare ved med at skære på min generation, og blev ved med at skære på øh, de mennesker, der havde det sværeste i samfundet. Øhm, og det jeg sådan, er helt vildt inspireret af, eller det, jeg, øh, der gør, at jeg bliver ved med at kæmpe i politik, er, at jeg gerne vil gøre en forskel for dem, der har det svært i vores samfund. Og jeg synes, den måde, man fører politik på i dag stikker fuldstændigt af, altså til fordel for de allereste. Øhm, så i virkeligheden er det fordi, jeg er vred over, at man øh, skærer så meget på ungdommen, og man skærer så meget på øh, den grønne omstilling, og at vi har nogle mennesker, der fuldstændig falder ud af vores system. Og det ønsker jeg gør op, at jeg ændre på gør en forskel for de her mennesker. Øhm, og det tror jeg er det, der holder mig til ilden, selvom det er hårdt at være i politik nogle gange. Max, øh, han spørger om noget rigtig vigtigt. Hvorfor er der behov for SFU? Øh, vi har jo allerede SF. Øh, og SFU og SF er faktisk to forskellige organisationer. Vi er slet ikke øh, bundet op på hinanden på den måde. Vi har selvfølgelig meget samarbejde, og vi kæmper for rigtig mange af de samme ting. Men jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man har øh, SFU til at holde SF lidt på sporet. Øh, når øh, SF stiller nogle forslag, så skal vi sørge for, at det hele tiden går i den rigtige retning. Men vi skal også sørge for at presse SF. Øh, for eksempel så har vi gjort øh, det er sådan helt konkret med, at vi har øh, i SFU fået indført gratis psykologhjælp i vi er oppe på 21 kommuner nu, og det startede med for 5-6 år tilbage at være noget, vi i SFU snakkede om, at vi gerne ville øh, sørge for, at alle mennesker skulle kunne komme gratis til psykolog. Altså når man øh, går ned med stress, depression, angst eller lignende, så skulle man også kunne komme øh, ind og få gratis behandling, og ikke kun hvis man brækker benet eller armen eller andre ting, hvor man, øh, hvor man kan det i dag. Øh, og det, det snakkede vi så om i SFU, det synes man er en kæmpe stor uretfærdighed. Så, øh, hvad hedder det, begyndte vi at føre kampagne for det, indsamle samle underskrifter forskellige steder og presse SF på det. Og i dag, der har vi fået det indført, så cirka 40 procent af alle unge har adgang til gratis psykologhjælp. og det var en SFU-sag, som ligesom pressede SF, og SF så er gået med på den tidligere. Så vi er også med til at udvikle meget af den politik, som SF fører i virkeligheden. Så der er brug for et stærkt SFU, både til at holde SF på sporet, men også til at udvikle den fremtidige politik. Vi har lidt mere øh, øh, føling med, hvad der rører sig, blandt, øh, specielt i ungdommen. Ulrike, hun spørger, er det det folketing, vi har i dag repræsentativt for den danske befolkning? Øh, og det er jo et svært spørgsmål hvis vi kigger på, hvad det er, folk, den danske befolkning har af uddannelser og social baggrund og økonomisk baggrund og sådan nogle ting at sige, så er det danske folketing jo ikke repræsentativt for øh, for befolkningen. Altså, man kan ikke sådan lave sådan direkte overføring af at øh, der er lige så mange øh, øh, folk, der bestrider bestemte jobs øh, uden for Christiansborg, som der er inde på Christiansborg. Øh, og det, altså det, det er selvfølgelig noget, man skal sørge for at, øh, at lave om på. Blandt andet synes jeg, at vi har et meget gammelt folketing. altså Jeg synes, vi har brug for nogle flere unge kræfter, som ikke kendte uddannelsessystemet for 30 år siden, men kender uddannelsessystemet, som det ser ud i dag. Øh, men øh, jeg tror også, at vi skal huske på, at dem, der sidder inde i folketinget, ikke er eksperterne. De ved ikke... Øh, politikerne er ikke dem, der ved, øh, hvordan alting er helt perfekt. Det er befolkningen, der gør det. Det er befolkningen, der er eksperterne, og det er politikernes ansvar at trække befolkningen ind på Christiansborg. Øh, men for at svare på dit spørgsmål, om vi har et repræsentativt folketing øh, for den danske befolkning, så er det sådan, øh, ikke helt, øh, ikke rigtigt. Øh, og det håber jeg, at en dag vi får noget, der er lidt bedre, men det kommer nok aldrig til at være helt øh, afspejlet. Og derfor må man indse, at politikere ikke er eksperterne, men skal trække de rigtige eksperter, altså befolkningen ind på Christiansborg. Øhm, Nicolas han spørger, vil du gerne videre i politik, når du er færdig i SFU? Øhm, og ja, det vil jeg gerne. <laughs> det er et godt spørgsmål, fordi det er det bestemt ikke alle i SFU, der vil. Jeg tror det er rigtig vigtigt, at man har et ungdomsparti, som hvor det ikke er alle der gerne vil være politikere, men man er der, fordi man har et et meningsfællesskab og gerne vil trække Danmark i en anden retning. Men jeg vil helt personligt rigtig gerne noget mere med politik. Jeg har det sådan, at jeg gerne vil være det sted, hvor jeg kan være med til at gøre den største forskel. Og lige nu, der tror jeg, det er som formand for SFU, øh, hvor jeg synes, vi rykker helt vildt meget. Altså, øh, virkelig kan være dem, der for eksempel giver øh, de unge på gymnasierne øh, og erhvervsuddannelserne en stemme, øh, og kan være dem, der snakker øh, jamen, de unge sag. Øh, men jeg tror, at i fremtiden, der vil jeg gerne ind og rykke noget ind på Christiansborg og trække den stemme med helt derind. Jeg er faktisk lige blevet folketingskandidat og stiller op i Sydjylland, så jeg håber på at blive valgt i Folketinget næste gang. Hej, det spørger om Danmark skal have et Brexit. Altså, om vi skal ligesom hvad hedder det, England, ud af EU. Øhm, og Nej, det mener jeg ikke, vi skal. Jeg synes faktisk, øhm, hvis vi skal være helt ærlige, så er EU lige nu det internationale øh, samarbejde, Danmark indgår i, som er allervigtigst for os. Øhm, med det ikke sagt, at der ikke er nogen problemer i EU, for det er der helt sikkert øh, masser, øh, men alligevel så er det det vigtigste samarbejde, vi indgår i i Danmark, øh, og, og, det, eller internet, ja, det internationale samarbejde, vi indgår i Danmark, øh, der er vigtigst. Og det, altså, jeg tror bare, hvis vi skal løse nogle af de store udfordringer, vi står overfor øh, med, med international kriminalitet, med... Øh, Altså handel på tværs af lande og med specielt den store klimaudfordring, så kan vi ikke løse det i Danmark alene. Så bliver vi nødt til at gøre det internationalt. Og der tror jeg, selvom der er nogle problemer i EU, at det er det sted, vi skal løse det. Øhm, så nej, Danmark skal ikke have et brexit efter min mening. Øhm, Danmark skal øh, blive ved med at være en del af EU. Øhm, og, og vi skal selvfølgelig også være. Man skal altid være kritisk over for det, man indgår i, men vi. Jeg tror, vi kan få rigtig meget ud af det samarbejde, der er i EU. Jeg ser mig lidt selv som kritisk tilhænger af EU. Så kommer der et spørgsmål fra Sebastian, der øh, hedder, hvordan ser din hverdag ud? Øhm, og jamen, det, jeg har en meget sådan uforudsigelig hverdag. Jeg laver alt muligt forskelligt. Det at være formand for SFU er et fuldtidsarbejde, så jeg bruger rigtig meget tid på alt muligt politisk. Jeg jamen, jeg sidder inde på et kontor i København på Nørrebro, sammen med nogle fantastiske kollegaer, som jeg arbejder rigtig meget sammen med. Og ellers så deltager jeg en gang om ugen inde på inden til møder på Christiansborg med SF, hvor jeg prøver at fortælle dem, hvad jeg synes går godt for dem, og hvad der går knap så godt, og prøver at presse dem lidt i den rigtige retning, men også samarbejde med dem generelt. Altså, vi har rigtig godt samarbejde egentlig. Så tager jeg rigtig meget rundt i hele Danmark, og jeg vil rigtig gerne ud til skoler og ungdomsuddannelser for at lave debatarrangementer, men tager også rundt i vores lokalafdelinger afdelinger i SFU og holder oplæg og diskuterer politik og så bruger jeg meget tid på at skrive skrive debatindlæg og deltage i forskellige debatter rundt omkring så jeg kan ikke sådan sætte sådan en almindelig hverdag op men jeg laver alt muligt forskelligt hele tiden og nyder virkelig at at komme rundt rundt i landet Øhm, Kenneth, han spørger, erkender du en retfærdig ulighed? Arbejdstimer, arbejdsfordeling osv. Og, øhm, og jeg håber, jeg forstår dit spørgsmål rigtigt, Kenneth, men altså, der vil selvfølgelig øhm, altid være en eller anden form for, øhm, for ulighed, som... Øhm, altså, jeg ved ikke, om jeg ved ikke om man, kan sige, om man kan snakke om retfærdig ulighed på den måde, altså man kan sige, det, det jeg synes det er helt fint, at der er nogen der for eksempel ønsker at knokle lidt mere arbejde nogle flere timer og så også tjener nogle flere penge, så på den måde at der vil være en øh, en ulighed der, det, altså det anerkender jeg, hvis det øh, eller erkender jeg, øh, det synes jeg er helt fint. Jeg har faktisk ikke noget imod at hvis man Øh, at vi prioriterer forskelligt. Altså, jeg synes også, at øh, lighed er ikke det samme som, at vi alle sammen skal være ens. Vi har ikke øh, lyst til at leve det samme liv og arbejde på den samme måde og øh, holde den samme slags fritid, og det skal vi heller ikke. Øh, så på den måde vil der jo altid være nogle forskelligheder. Øh, men der hvor at ulighed, eller, ja, ulighedens... Øh, ulighedsspørgsmålet bliver vigtigt for mig, det er, når at vi kan se, at dem, der har rigtig få penge, som måske også ofte er dem, der knokler helt vildt meget, øh, men bare for, til en rigtig dårlig løn et eller andet sted, det, øh, de falder ligesom fra resten øh, af dem, der for eksempel har arvet sig til nogle penge, eller øh, spekulerer en hel masse i øh, aktiehandel, eller sådan noget, tjener penge, på noget som egentlig ikke skaber den store værdi for vores samfund. Den ulighed har jeg det rigtig svært med og synes jeg vi skal gøre noget ved politisk. Men der vil altid være en måske den her retfærdige ulighed som du snakker om altså en nogle forskellige valg og nogen, der arbejder mere end andre og nogen, der på den måde tjener mere end andre. Det synes jeg er fair. Jeg synes bare ikke det er fair når man ser Øh, kasseassistenten knokler røven ud af bukserne og øh, lever til en rigtig dårlig løn, samtidig med at vi ser en direktør, der måske er født ind i sit firma øh, og øh, lever helt vanvittigt øh, luksusliv. Jeg synes, der skal være en mere øh, lige fordeling mellem dem. Find spørg, hvad der skal stå på din gravsten. Øh, det synes jeg er et ret vildt spørgsmål. Det har jeg aldrig tænkt over. Øh, men det, der står på en skravsten, er vel det, man gerne vil huskes for. Øh, øh, jeg tror gerne, jeg vil huskes for at være øh, de svagestes fighter. Øh, det ved jeg ikke, om det lyder særlig pænt, at jeg på en gravsten øh, Eller... Ja, både de svageste fejder og en og ungdommens stemme. Altså, jeg vil gerne huskes for at være en, der øh, jamen, gav alt, hvad jeg havde, havde for at øh, skabe den bedste hverdag for alle. Øh, fordi jeg mener, alle skal have lige muligheder. Øh, så det er var et svært spørgsmål. Øh, men øh, ja, det tror jeg. Allan spørger, tror du, at man kan være både, øh, både være mor og politiker? Øh, og ja, det tror jeg sagtens, man kan. Altså, det er faktisk lidt sjovt med det her spørgsmål, fordi øh, det, er ikke, det vil man normalt aldrig stille til en mand. Altså, kan man være far og politiker? Der er rigtig mange mænd, som er øh, øh, dem, der sidder inde på Christiansborg i dag, der er gode fædre. Øh, og jeg tror sagtens, at man kan være øh, både en god mor og en god politiker, eller en god far og en god politiker. Øh, der er altid valg i det, man gør. Og øh, der, det har selvfølgelig nogle konsekvenser at være meget på, og øh, have et travlt liv, som man har som politiker. Men jeg tror sagtens, at man kan kombinere det man bliver bare nødt til at have sine prioriteter i orden. Øhm, og jamen, øh, jeg ved ikke, om jeg... Øh, altså, jeg er ikke selv et sted i mit liv, hvor jeg skal have børn, i hvert fald ikke lige nu. Øhm, og... Øh, altså jeg men jeg tror godt, man ville kunne finde ud af det. Altså selvfølgelig, hvis man får børn, betyder det, de, vil de betyde alt i verden. Men øh, jeg tror, man ville kunne finde en god Øh, vej, hvor man vil kunne kombinere både det at være en god mor og at være en god politiker. Øh, og så kan det være, at man bliver nødt til at få lidt ekstra hjælp øh, udefra, ligesom andre forældre, der lever et meget travlt liv. Ja. Lukas, hvornår har du sidst måttet bøje af for andres mening? Øh, Altså, oh, det er et godt spørgsmål. Hvornår oh, jeg sidst måtte bøje af? Altså, jeg tror, at politik handler jo i høj grad om kompromisser. Så ofte, så kan man sige, at politikerne på Christiansborg bliver nødt til at indgå et eller andet kompromis for at øh, få deres politik igennem. Øhm, og øh, så må man jo hele tiden sige, når man får vi mere ud af det, end vi mister ved at indgå det her kompromis. Men i ungdomspolitik er det jo lidt anderledes. Altså, min holdning... Jeg er ikke bundet af at jeg skulle have 90 mandater, som de skal ind på Christiansborg for at få min politik igennem, eller at jeg skal koordinere det med, med, med nogen andre. Altså, I SFU er vi ligesom... Der kan vi ligesom 100% bare stå på, på mål for vores egen politik. Så på den måde har jeg ikke måttet bøje af for andres meninger, fordi vi... Øh, vi på den måde ikke sådan stiller lovforslag. Men øh, jeg lytter meget til andre folk, og jeg tager også fejl og bliver klogere. Øh, og jeg tror, et af de steder, hvor jeg er blevet klogere, øh, handler om. Øh, hvad hedder sådan? Om, øh, om ytringsfrihed. Jeg tror, jeg øh, har, øh, har tidligere været lidt i tvivl om, hvorvidt øh, man ligesom skulle sige, at der var nogle regler for, eller en grænse for, hvad man måtte sige. Og øh, ja, altså, man ligesom skulle sige, at der er nogle retningslinjer for, øh, for hvordan, man må, eller, ja, hvordan man må udtrykke sig, til at jeg vil egentlig hellere have, at folk bare siger præcis, hvad de mener, og så kan jeg jo fortælle dem, at de tager fejl. Så på den måde har jeg udviklet mig lidt der, men der er jo hele tiden, der er jo hele tiden noget, hvor jeg lærer noget nyt og bliver klogere og øh, må ændre holdning øh, en smule. Øh, ja. Øh, R.C. Marlee øh, skriver, hvad er din holdning til legalisering af cannabis? Øh, og jeg mener at man skal legalisere marijuana cannabis øh, fordi at man øh, vi har et kæmpe stort problem i Danmark med øh, nogle kriminelle miljøer hvor at øh, det her øh, eller hvor man i dag køber hash og jeg tror at hvis vi skal det til livs så bliver vi nødt til at legalisere cannabis øh, men også gøre det på en eller anden måde statskontrolleret så man sørger for at det er nogle øh, rene produkter øh, folk får Øh, for øh, øh, ja for adgang til øh, så jeg mener man skal legalisere cannabis men ikke for at sige at cannabis ikke er farligt cannabis er også farligt øh, ligesom øh, hvad hedder det alkohol er det øh, men jeg tror også det er nemmere for eksempel hvis man har et øh, misbrug af cannabis i dag, og komme ud af det, hvis det er, at man faktisk har et sted at henvende sig og kan få hjælp til det, uden at få at vide, at det er ulovligt, det man gør. Anna spørger, om vi skal være mere aktive i krigen i Syrien. Øhm, det er et vildt svært spørgsmål. Øhm, jeg synes ikke, at vi skal øhm, Nej, jeg synes ikke, vi skal bombe mere i Syrien. Altså, det, der er virkelig mange civile mennesker, der bliver øh, dræbt i dag, og vi øh, er med til at gøre en hel masse af de her mennesker, der er på flugt i dag, til flygtninge, når vi selv øh, bomber i Syrien. Men vi kan selvfølgelig heller ikke sidde i Danmark og se på. Men jeg tror, vi bliver nødt til at gøre, være aktive på en anden måde, end den man er aktiv på i krigen i dag. Øh, jeg tror ikke på, at vi skaber demokrati, eller hvad de har brug for i Syrien, ved at man øh, bomber øh, uskyldige mennesker. Jeg tror, vi bliver nødt til at hjælpe dem øh, nedefra. Og så bliver vi nødt til at tage. Øh, jamen jamen, tage meget større del i den flygtningekrise, vi står overfor i Danmark øh, eller i verden. Altså, det er os selv, der er med til at gøre de her mennesker til flygtninge, og vi bliver også nødt til at tage et ansvar for dem. Øh, jeg ved ikke, om det er et særligt godt svar, Anna, men det, det er virkelig et svært spørgsmål. Therese spørger kongehus eller ej. Øh, Therese, jeg øh, mener, at vi skal afskaffe kongehuset. Øh, og det er igen fordi, at jeg helt grundlæggende øh, mener, at alle mennesker i Danmark skal have lige muligheder. Og jeg synes bare ikke, at det er retfærdigt, at der er en eller anden kongefamilie, som er født sig ind i øh, ind til en bestemt titel. Øh, og øh, altså, ja, det synes jeg egentlig ikke, at vi skal prioritere i, i Danmark. Øh, det øh, ja. Så jeg, jeg mener, at vi skal afskaffe kongehuset. Det kan jeg rimelig klart sige. Kåre spørger du, for gammel til at kæmpe for os unge? Øh, jeg tror, det er første gang, jeg er blevet kaldt gammel. Øh, det ved jeg ikke, om jeg er. Det håber jeg ikke. Øh, jeg er 23. Øh, så jeg mener, at jeg er sådan en rimelig stærk ungdomsstemme. Jeg synes, der er rimelig stor forskel på mig og så mange af dem, der sidder inde på Christiansborg i forhold til at kende vores uddannelsessystem, i forhold til at øh, kende, øh, kende folkeskolen og ungdomsuddannelserne. Øh, der er lidt kortere tid siden, at jeg øh, gik på øh, gymnasiet, end, øh, end mange af dem, der sidder inde i Folketinget. Så jeg synes bestemt ikke, jeg er for gammel til at, øh, at kæmpe de unge sag. Jeg brænder helt vildt meget for min generation og de næste generationer, og jeg synes, det, vi bliver udsat for lige nu, er helt vanvittigt. Det er helt vildt, at man, man vil spare 8,7 milliarder kroner på uddannelse, man vil skære en stor del af vores SU væk, man vil have os til at arbejde til vi er sådan noget 73, og det kan godt være, at det kan lade sig gøre, hvis man øh, skal være politiker for eksempel, eller man skal øh, sidde og have et kontorjob, men min gode ven Rasmus, der er tømmer, han kan sgu ikke arbejde til han 73, så altså, det kan hans ryg bare ikke holde til, øhm, og vi kommer til at arbejde, mangle faglært arbejdskraft i fremtiden, så det er lidt syret, at han nu skal overveje, om han i stedet skal tage en akademisk uddannelse. Den ungdomsstemme mener jeg også godt, jeg kan være. Øhm, og så synes jeg, øh, et af de teorier, som vores ungdom også bliver udsat for, er, at man ikke prioriterer det grønne. At man ikke siger, at der skal være en klode, som vores børn også skal leve på. Øh, så jeg synes ikke, jeg er for gammel til øh, at kæmpe de unges sag. Jeg synes faktisk, jeg er en, øh, en rimelig stærk del af ungdommen. Mads spørger, hvem bestemmer reelt i Danmark? Øh, det er der jo det er der mange forskellige, der gør. Desværre så oplever vi også i Danmark, at der er en stor sammenhæng mellem, om man har penge og om man har magt. Og det oplever man jo ekstremt meget i et land som USA. Vi kan se det på præsidentvalgkampen nu. Men vi oplever det også i Danmark, at, at nogle af de store virksomheder har rigtig meget at skulle have sagt i forhold til den måde, der bliver ført politik på. Og så er der jo nogle partier, der giver mere. Øh, køb på det end andre, altså, øh, som, som ligesom lader øh, de her virksomheder have rigtig meget og skulle have sagt. Øh, men ellers, så synes jeg også, at vi har et rimelig stærkt folkestyre i Danmark, altså, vi har et øh, demokrati, som øh, øh, fungerer på mange punkter, altså... Øh, det er ærgerligt, når demokratiet bliver reduceret til en stemme hver fjerde år ind til folketingsvalget, men øh, men jeg synes i virkeligheden, at vi øh, arbejder os hen mod et, øh, et Danmark, hvor borgerne kan komme til at bestemme noget mere. Jeg brænder i hvert fald meget for, at man skal rykke nogle flere beslutninger ud af Christiansborg længe, øh, meget tættere på befolkningen, sørge for, at øh, der er en borgernært demokrati, hvor folk kan gå hen og, øh, øh, og være med til at jeg ja, deltage i demokratiet. Øh, jeg ved ikke, om jeg har svaret rigtigt på dit spørgsmål, men hvem bestemmer reelt i Danmark? Jeg tror, øh, det er en blanding af vores øh, politikere, øh, som jo gerne skulle være repræsentant for befolkningen, og så er det øh, desværre også nogle lobbyorganisationer og øh, øh, nogle store virksomheder, der har mange penge. Øh, ja. Charlotte spørger, hvordan har de mange udskiftninger i partiets top påvirket SFU? Øhm, og øh, Jamen, det har påvirket SFU rimelig meget. Øhm, der var nogle mennesker i, øh, i SF, som vi også så rigtig meget op til, som lige pludselig øh, tilhørte et andet parti. Og selvfølgelig skal man skifte parti, hvis man ikke hører til der, hvor man er men det var jo nogen, vi også øh, egentlig så os som øh, partifælder med os, og jeg var netop så rigtig meget op til. Så derfor har det da betydet en del, at der er mange, der blev øh, socialdemokrater her i forhold til SF og SFU øh, på et tidspunkt for nogle år tilbage. Øh, men det har også gjort, at der er kommet en, øh, en ny energi i SFU, Altså, at der er kommet en ny ungdomsgeneration, som øh, ikke er bundet op på de der øh, øh, alle dem der blev socialdemokrater, men øh, har skabt en jamen en ny øh, kamp for øh, for, for den, den rigtige socialisme og som rigtig tror på SF-projektet, øh, så det, det har både på godt altså det har været godt eller ja det har været øh, Både en, en god og en, en, en dårlig oplevelse, altså det er selvfølgelig ikke fedt, når der er nogen, der forlader øh, partiet, som man også har set op til, og som var dygtige mennesker, men det har så også skabt en, et nyt, øh, en ny gejst i SFU nu, at, at man øh, øh, eller i hvert fald stille og roligt har opbygget øh, et nyt fællesskab og øh, stadig, eller har kunnet gå tilbage til de rigtige SF-kernesager. Øh, og ikke været så regeringsfokuseret. Øh, Nikolaj spørger: USAs næste præsident er hvorfor? Øh, jeg tager faktisk til USA her om en uge, øh, og skal over og følge demokraternes kampagne. Men hvis jeg skulle svare på hvem jeg vil ønske USA's næste præsident var, så vil jeg svare Bernie Sanders. Og det er jo totalt langt ude, fordi han er jo ude af, af præsidentvalgkampen. Men jeg synes faktisk, det var så befriende endelig at se en person, der siger, jeg er sgu demokratisk socialist, og hele den bevægelse, det skabte i USA. Øh, altså jeg vil rigtig gerne have set ham som USA's næste præsident. Øh, men hvis jeg skal svare realistisk på det spørgsmål, så tror jeg, at Hillary bliver øh, den nye præsident i USA. Øh, jeg synes, jeg, jeg støtter i virkeligheden ikke nogen af de to præsidentkandidater, der er lige nu. Hverken Donald Trump eller Hillary. De er øh, trods alt øh, noget mere øh, øh, ja, liberalistiske end jeg øh, selv er. Men jeg tror øh, trods alt, at Hillary er det mest fornuftige bud af de to der er. Donald Trump stikker jo fuldstændigt af. Det er både i forhold til kvinders ret til deres egen krop, til at få abort for eksempel, men det er også de store, hvad hedder det, internationale diskussioner og ulighedsdiskussioner og sådan noget, hvor at hvor Trump bare stikker fuldstændigt af. Hvor jeg tror det er mere realistisk, at det er Hillary der bliver. USA's næste præsident. Så jeg håber på det mindst strenge valg, som jeg mener er Hillary. Øh. Hans spørger, vil SFU fjerne forældelsesfristen for anmeldelse af overgreb? Øh. Og Hans, hvis jeg skal være ærlig så er det ikke sådan noget SFU har vedtaget politik på. Øhm, og jeg ved det faktisk ikke helt, øhm, men umiddelbart, så synes jeg ligesom rigtig mange andre øh, sikkert også gør, at det lyder grotesk at der ligesom er en forældres øh, frist på øh, når folk hvis øh, børn for eksempel bliver udsat for et overgreb. Øh, så umiddelbart vil jeg sige, at, øh, at de fleste i Assefu nok vil bakke op om, at man skulle fjerne forældelsesfristen. Men øh, jeg vil gerne give dig et mere ærligt svar, så må du skrive til mig øh, privat. Øh, Mike spørger, om vi skal lukke grænserne. Øh, uh, nej, nej, det synes jeg ikke, vi skal. Uh, jeg synes faktisk, at det er fantastisk, at vi lever i et land, hvor at man uh, kan. Uh, hvor vi har så mange muligheder sammen med alle de andre lande. Og uh, det du tænker på er sikkert i forhold til flygtninge, der kommer til Danmark. Uh, men jeg synes faktisk, som jeg var lidt inde på tidligere, at vi har et ansvar for de mennesker, vi er med til at gøre til flygtninge. Og det betyder selvfølgelig ikke, at alle flygtninge i verden kan bo i Danmark. Men det betyder, at vi bliver nødt til, i stedet for at alle lande bare siger, nu lukker vi os selv af, så siger vi, at vi har et internationalt ansvar for de her mennesker nu. Altså, det mennesker, der flygter fra krig og død og ødelæggelse. Dem har vi også et ansvar for i Danmark. Og så, må, så håber jeg, at vi på et tidspunkt ser EU træde til og siger, at nu fordeler vi de her flygtninge rundt i de europæiske lande, men indtil da bliver Danmark også nødt til at tage et større ansvar på vores skuldre. Så jeg mener ikke, at vi skal lukke grænserne, men vi skal sørge for at hjælpe de her mennesker, der kommer hertil. Ja, det er nok mit svar. Jørgen spørger, synes du, at pensionisterne får nok øh, støtte økonomisk efter et langt arbejdsliv? Øhm, jeg tror, at det korte svar er generelt nej. Altså, vi, der er bare en, helt, altså en stor del af de ældre i Danmark øh, har svært med at få tingene til at hænge sammen, men jeg tror, jeg vil egentlig hellere kigge på den måde, man så Ja, eller, ja, når man først svarer på dit spørgsmål, så tror jeg, at der er en, en stor del af de øh, de danske pensionister, som ikke får den økonomiske hjælp, de har brug for. Men jeg oplever også bare, at der er rigtig mange pensionister, som ikke får den sådan menneskelige øh, støtte, som de har brug for. At, øh, at rigtig mange øh, er overladt til dem selv. Og øh, for eksempel så... Min egen bedstemor øh, har altid været sindssygt social, øh, og har alt, der har altid været masser af gæster, og det har været dejligt at være hjemme hos min bedstemor og bedstefar. Men da min bedstefar døde, og min bedstemor kom på øh, sådan beskyttede øh, plejeboliger, så øh, forsvandt rigtig meget den hjemmehjælp, der var til min bedstefar også. Øh, og jeg bor langt væk, om det meste af ens familie bor langt væk. Øhm, og kommer selvfølgelig, når det kan lade sig gøre, men jeg oplever også bare, at der er rigtig mange ældre, der er ensomme, øh, som mangler nogen at være sammen med, øh, som mangler, at der er tid nok, når hjemmehjælpen kommer til, at de ikke bare har 20 minutter til at støvsuge lejligheden, men har bare 10 minutter til at sætte sig ned og drikke en kop kaffe. Øh, ja, jeg oplever, at der er rigtig mange pensionister, som har en. Æh, svær tilværelse efter, at de har brugt et helt liv på at knokle for det danske velfærdssamfund, men ikke rigtig får lov at få en god bid af kagen til sidst. <laughs> Paul, han spørger, om jeg skal have en Gucci-taske. <laughs> Og så er der lige en, en lille smiley til sidst. Øhm, nej, jeg skal ikke have nogen Gucci-taske tænker jeg umiddelbart. Jeg har faktisk i det hele taget ikke så meget til håndtasker, men nok mere til noget praktisk, hvor jeg kan have alle mine ting i. Men det er et sjovt spørgsmål. Marianne spørger, om, har landmænd det hårdt? Jeg tror, der er rigtig mange landmænd, der eller det er der, der er rigtig mange landmænd i Danmark, der er økonomisk presset øh, og står med nogle kæmpestore øh, gældsproblemer. Og det synes jeg faktisk lidt, at vi har et ansvar som samfund for at gøre noget ved. Jeg tror bare ikke, at vi løser det på den måde, som Venstre er gang i lige nu, hvor man siger, nøj, men så må man få lov at forurene noget mere og udlede noget mere, Øh, nogle øh, nogle flere øh, hvad hedder sådan noget noget mere gødning. Øh, fordi at det kommer til at have helt vildt store konsekvenser for vores drikkevand og for vores klode i fremtiden øh, jeg tror man bliver nødt til at gå lidt mere øh, drastisk til værks Hjælpe de her landmænd øh, på nogle andre måder øh, måske som stat opkøb noget mere af den landbrugsjord der er og lade landmænd lege sig ind på den i stedet for at man absolut skal eje en stor gård. Jeg synes det er et svært spørgsmål, men jeg tror virkelig at man jeg tror virkelig at man får løst problemet bærer sig forkert er bærer sig forkert ad i Danmark i dag, altså at man at man siger, når så er det bare okay at at forurene noget mere. Jeg tror ikke, man hjælper landmændene på den måde. Og så tror jeg også, at vi bliver nødt til at prioritere øh, jamen, de økologiske landmænd øh, endnu mere i fremtiden. Sørge for at få økologi udbredt noget mere øh, til vores allesammens øh, fordel. Karoline øh, spørger, om jeg er kompromilløs. Øhm, og det. Nej, det, altså, det vil jeg ikke sige, at jeg er. Jeg, øh, jeg kan godt. Jeg altså, er jeg, jeg stadig sådan lidt et sted imellem, fordi øh, jeg synes faktisk, det er vigtigt, at man har nogle politikere, som tør gå på kompromis, som siger, øh, vi, at altså, vi gør alt for at trække Danmark i en, mere, en bedre retning. Og hvis det så lykkes 80%, så giver vi også gerne 20%. Øhm, så på den måde er jeg ikke kompromilløs. Men der er nogle ting, hvor at, at det vil være helt vildt svært for mig at gå på kompromis. Altså, jeg mener for eksempel ikke, at der er nogen mennesker, der skal øh, flytte fra hus og hjem, fordi at de mister deres job. Øhm, eller at der er nogle børn i Danmark, der skal vokse op i fattigdom, og det er det, vi oplever lige nu. Og sådan de steder, der kan man sige, der kan jeg jo bare ikke gå på kompromis med min politik eller min holdning. Øh, men jeg synes, det er vigtigt, at man hele tiden tænker, hvordan rykker vi Danmark i den mest rigtige retning. Øh, så jeg tror også, der er brug for nogle politikere, der tør at gå på øh, kompromis. Men man skal selvfølgelig hele tiden sørge for, at man kun går på kompromis så meget, at man stadig får det bedste øh, ud, output. Ja, yes, så er vi ved at komme til det sidste spørgsmål. Øh, det er Daniel, der siger bare, hvilken rolle spiller ungdomspartierne i forhold til rigtig politik for Christiansborg? Øh, og Daniel, ungdomspartierne spiller en helt vildt vigtig rolle i forhold til øh, øh, til den rigtige politik, eller politikerne inde på Christiansborg. Det er os, der er med til at sørge for, at øh, holde politikerne på sporet, sørge for, at øh, give ungdommen en stemme, snakke med... Det er os, der ved, hvad der rører sig ude på ungdomsuddannelserne, for eksempel, at trække det med ind på Christiansborg. Og så er det os, der kan være med til at vende en folkestemning. Altså, det er os, der er med til at arrangere de store demonstrationer mod nedskæringerne på SU sammen med hvad hedder det, elever- studenter studenterbevægelsen, og det er os, der går sammen med mange af bevægelserne for at presse politikerne på Christiansborg. Så ungdomspartierne spiller en helt vildt stor rolle i forhold til, øh, i forhold til øh, den rigtige politik inden på Christiansborg, også i forhold til at øh, udvikle ny politik, nogle gange så er det lidt som om, at det, der foregår ind på Christiansborg, er lidt de samme svar, de samme løsninger på de samme problemer, hvor at vi kommer med et frisk pust. Vi kommer med nogle nye løsninger, og så prøver vi at presse dem igennem hos vores moderpartier. Så jeg håber, at der er mange flere unge, der vil være med i ungdomspolitik i fremtiden, så vi kan virkelig trække Danmark i en anden retning end det, vi ser i dag. Det har været helt vildt fedt at være med og få jeres mange spørgsmål. Jeg håber, I har fået svar på det meste af det. Det er, det er svært, når man sidder her i skudzonen. Men tak for mange gode spørgsmål. Goddag.